Hvis du leder efter den bedste VPN til Among Us, er du kommet til det rette sted. I dagens video viser jeg dig de bedste tjenester, der tager sig af dit privatliv, fjerner blokering af udenlandske hjemmesider og giver lynhurtige hastigheder. I beskrivelsen og den fastgjorte kommentar finder du links og særlige kampagnetilbud til seere af vores kanal. Vi har også udarbejdet en prisoversigt til dig, som vil blive opdateret regelmæssigt. Lad os komme i gang. NordVPN. Dette er en af de mest populære og pålidelige VPN-tjenester på markedet. Den tilbyder over 7.500 servere i 118 lande, hvilket sikrer hurtige forbindelser og et højt sikkerhedsniveau. Med dobbeltkrypteringsteknologi og funktioner som kill switch og DNS-lækagebeskyttelse garanterer NordVPN din privatliv og anonymitet online. Appen er tilgængelig på alle større platforme og giver dig mulighed for at bruge den på 10 enheder samtidigt. Det er det bedste valg for de fleste brugere. Lav pris kombineret med et fantastisk tilbud og den hurtigste forbindelseshastighed på markedet. ExpressVPN. Dette er en af de mest respekterede VPN-tjenester i verden, kendt for sin pålidelighed og fremragende hastighed. Den har over 3.000 servere i 105 lande og tilbyder hurtige og stabile forbindelser, der er ideelt til streaming, gaming og sikker browsing. ExpressVPN bruger avanceret AES-256-kryptering, en kill switch-funktion og sin egen Lightway-protokol for endnu bedre ydeevne. Den er kompatibel med flere enheder og giver dig mulighed for at bruge et abonnement på 8 enheder samtidigt. Efter vores mening er det det bedste valg for dem, der ønsker den højeste kvalitet og stabilitet, især til streaming og arbejde i udlandet. Surfshark. Dette er et godt valg for dem, der søger en kraftfuld og prisvenlig VPN. Den tilbyder over 3.200 servere i over 100 lande, hvilket sikrer hurtige forbindelser og stærk AES-256-kryptering. Surfshark skiller sig ud med et ubegrænset antal enheder på en enkelt konto og ekstra muligheder såsom Clean Web, blokering af annoncer og malware og multi-hop dobbeltkryptering. Ideelt til streaming, fjernarbejde og beskyttelse af privatlivets fred online. Det er en god løsning for folk, der ønsker ubegrænset forbindelse til flere enheder. Den laveste pris på markedet, men langsomme forbindelseshastigheder kan under tiden være et problem. VPN City. En mindre kendt, men pålidelig VPN-tjeneste, der tilbyder god beskyttelse af privatlivets fred og anstændige hastigheder. Den har serverer i over 40 placeringer over hele verden, understøtter ingen logfiler og bruger stærk AES-256-kryptering. VPN City tillader samtidig brug på flere enheder og tilbyder specielle server til streaming og taunting. Det er en interessant mulighed for den, der søger en enkel og billig VPN-løsning. Et godt valg for den, der søger en enkel, billig VPN til grundlæggende beskyttelse af privatlivets fred. ProtonVPN. Denne tjeneste er skabt af udviklerne af ProtonMail, der er kendt for sit unikke fokus på privatliv og sikkerhed. Den tilbyder servere i over 90 lande, bruger avanceret AES-256-kryptering og har en politik om ingen logfiler. ProtonVPN skiller sig ud med sin gratis plan og funktioner som Secure Core og support til streaming og P2P. Et godt valg for den, der sætter privatliv først. Prisen er lidt højere end konkurrenternes, men du får det højeste niveau af sikkerhed og privatliv online. Resumé. Hvis nogen af VPN'erne på vores liste interesserer dig, skal du sørge for at tjekke beskrivelsen og den fastgjorte kommentar. Der finder du særlige rabatter og tilbud, der kun er tilgængelige for seere af vores kanal. Efter vores mening er den bedste VPN, der er tilgængelig i dit land, NordVPN, som tilbyder sikkerhed og den hurtigste forbindelse på markedet til en fantastisk pris. Glem ikke at abonnere for at holde dig opdateret. Vi ses næste gang.